For helvede. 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 For helvede, din ab. Og kæft, hvor jeg ringe. Og kæft, hvor jeg ringe, mand. Nej. For helvede, da. For helvede, hvor jeg ringe. Nej. Nej. Nej, hvad laver jeg? Fanden laver jeg der, mand. Hold kæft, hvor lad. Hvor lad. Kæft, det var dårligt. Nej. For fanden, da. Nej. Nej, da. Nej, hvad fanden laver den? Kæft, jeg skulle ringe, da. Kæft, hvor du lotto, mand. Og nu kæft. Nej, hvor var det dårligt. For helvede, hvorfor gør jeg det der? Hvad fanden var det? Nej, ab. Hold kæft, hvor ringe. Hun pis. For og helvede da. Og kæft du ringe. For se hvor heldig du er. For helvede. Var det dårligt. Nej da. Og nu din kæft. Hvad skal du have at spise i dag? Hvor er det latterligt. Skær dig mand. Kæft du er dårlig. For helvede ringe. Se hvor lotto du er. Og kæft det ringe. Nej din nar. Og nu din fede kæft. Hvor er jeg fucking elendig. Ej hvor er det dårligt. Kæft det er et dårligt spil det her. Hvad? Hvad? Hvad var? Nej. Nej da. Hvad er lotto du er? Prøv at se hvad lotto du er. Kæft det var dårligt. Hvad fanden var det? Hvad fanden? Hvad fanden laver den? Hold kæft man. Det er så brækkende. Hold kæft jeg ringe. Hold kæft det ringe. Kæft det lotto man. Ej hvor sindssygt hvad lotto du er. Nej. Hold kæft bare det ringe. Nej. Nej da. Luder. For helvede. For helvede. For helvede. Hold kæft bare ringe man.